These are in listen-only mode. Martin Thomsen, velkommen til det første webinar med FDEL, Forenede Danske Elbilister. Jeg kan se, at der er 9, der er i gang allerede, eller koblet på. Jeg prøver for første gang at gennemføre sådan et webinar her, så I må have mig lidt undskyld, hvis jeg kløjs lidt i det til at starte med. Det er sådan, at det er mig, der ligesom snakker, og jeres mikrofoner er som udgangspunkt blokeret. Men I kan naturligvis få lov at sige noget og komme med kommentarer undervejs. Det kan I blandt andet gøre ved at stille spørgsmål, skrive et skriftligt spørgsmål, som kommer op på min skærm. Men I kan også det man kalder raise hand, altså række hånden op og få lov at sige noget, så tænder jeg for jeres mikrofon på et tidspunkt. Præcis hvordan det fungerer, det kan jeg ikke lige sige herfra, for jeg har en lidt anden skærm end I har. Men forsøg endelig at komme igennem med spørgsmål og komme med kommentarer undervejs, fordi ellers så bliver det ikke godt det her. Det er første gang vi holder det, så det er selvfølgelig en prøve som sagt, og jeg håber der bagefter, at der kommer et lille spørgeskema frem, eller hvor I har mulighed for at give nogle kommentarer. For det er jo sådan lidt specielt, at vi sidder hver især her forskellige steder i Danmark, og skal prøve at lære lidt om at køre bil. Der er ingen tvivl om, når jeg har holdt kurser andre steder, at det har været en stor gevinst, at vi bagefter har kunnet gå ud og sparke dæk og prøve nogle ting af, men denne her gang prøver vi en helt ny form, og sidde hver for sig på sådan en webinar her. Så lad os se, hvordan det kommer til at fungere, og hvad I synes, det er jo selvfølgelig det vigtigste. Men allerførst så prøver jeg lige at se, om jeg kan koble min skærm på her i denne forbindelse. Showing screen står der, så må jeg hellere sætte noget på, der er lidt mere passende. Jeg håber, I kan se skærmen nu. Ja, som sagt, det afholdes som en del af et initiativ her i foreningen, for at se om vi kunne gøre det på en lidt smartere måde, og få noget læring bygget ind i foreningen, og dermed skabe lidt ekstra værdi, og forhåbentlig noget, som kan være med til at skaffe nogle flere medlemmer. Ganske kort om mig selv. Martin Messer hedder jeg, og arbejder nu som konsulent i elbiler, og har gjort det i 3 år som selvstændig konsulent. Jeg har arbejdet tidligere ude i lufthavnen i Kastrup, og har haft en masse med elkøretøjer, plug-in hybrid og andet at gøre, som projektleder og kommunikation med leverandører. Så det lærte jeg en del af, og da vi så begyndte at snakke elbiler til vejen, så tænkte jeg, at jeg må have prøvet lidt af hvert af børnesygdommene, så derfor kastede jeg mig over den her disciplin med elbiler. Senest har jeg lavet et selskab sammen med en af kollegerne i branchen, som hedder Fleetwise, hvor vi skal lave flådeanalyser forskellige steder i virksomheder og kommuner. Mest af alt er jeg jo nok berømt og berygtet for turen rundt i Alperne i min Nissan Leaf sidste år med familien. Og det er jo også noget af den erfaring, jeg skal prøve at formidle videre her i denne forbindelse. Da jeg var afsted sidste år, opbyggede jeg som sagt en masse erfaring på det her punkt. Men noget der er vigtigt, det er jo en ting er det her med hurtigladning. Det kan vi ligesom alle sammen nok finde ud af i et eller andet omfang. Det kommer vi ind på lidt senere. Men noget af det der også er vigtigt, det er ligesom hvad der bruger energi i en elbil. Nogle af jer var med til mit kursus, jeg holdt for ikke så længe siden, Kør Grønt kursus. Så hvis du var det, så kan du nok genkende et par af slidesene, så kan du lige nå at hente en kop kaffe. Men jer der ikke har været med, kommer ind her og kan lige få lidt information. Jeg kommer måske en lille smule hurtigt i gang. Jeg skal lige sige, at i dag deler vi det lidt op i noget Kør Grønt. Et par råd her til at starte med. Lidt om hurtigladning i Danmark, og så kommer vi ind på noget, hvordan det er at køre over grænsen i elbil. Det kan være lidt, nogle gange lidt angstprovokerende for nogle af os at prøve det. Og der kommer vi lidt til at snakke om Sverige, Norge, og også at køre sydpå, Tyskland, Holland og Belgien. Og der vil jeg så Mads Lykke, der kommer til at fortælle lidt om det, hvis jeg ellers kan få teknikken til at virke på den måde, eller på et lidt senere tidspunkt. Så det er sådan, det kommer til at fungere i dag. Nå, men tilbage til Kør Grønt-tricksene.
Hvad bruger egentlig energi, når vi kører i vores bil? Ja, det er selvfølgelig kørselen, altså motoren bruger energi, det er klart. Og hvis det er en kold sommer, så skal vi også have varme på, og lidt aircondition, hvis det endelig bliver varmt. Og så er der lidt elektronik og lys. Og kørsel, der er den helt store faktor, specielt her om sommeren, det er simpelthen vindmodstanden. Og der er et eller andet fra skolen, vi måske kan huske, at når du fordobler hastigheden, så firedobler man luftmodstanden. I praksis betyder det, at man kan omkring 70-80 km i timen se, at forbruget stiger ganske kraftigt. Og nogen vil faktisk opleve, at i nogle af bilerne, at når du øger hastigheden fra 80 til 120 km i timen, så fordobler du faktisk næsten forbruget i bilen. Så det er klart, en af de store faktorer, det er simpelthen vindmodstanden, og dermed gælder det om at holde hastigheden nede på et rimeligt niveau. Går vi lidt tilbage til om lidt, men det er simpelthen en af de vigtigste faktorer her. Eco-mode, de fleste biler kan i en eller flere forskellige trin sætte bilerne i spare-mode, eco-mode. Og jeg plejer selv at sætte min Leaf i eco-mode, når jeg kører længere ture. Det sparer lidt på elektronikken, altså sparer lidt energi der på varme og måske aircondition, så det giver måske det er lidt forskelligt, 10-20%, lidt afhængig af hvordan man kører, hvilken hastighed man kører med. Men dæktryk, det skal man faktisk heller ikke undervurdere. Sådan en elmotor udnytter energien rigtig godt, så derfor så bliver sådan noget som dæktryk faktisk ret vigtigt. Har man halvflade dæk, jamen så øger den forbruget faktisk over 20-30%, hvis man ikke har tjekket dæktrykket længe, så sørg for at holde det anbefalede dæktryk. Man kan godt være fristende til at pumpe mere luft i dækkene, så der bliver mindre modstand, men det skal man ikke gøre, fordi der kan opstå problemer med det avancerede elektroniske stabiliseringsprogram, altså det der skal rette bilen op i tilfælde man skrider ud. Den elektronik, den er baseret på det rigtige dæktryk, så hvis man pumper for meget luft i dækkene, kan man risikere at få problemer, når man kommer ud. Hvis man kommer ud for en situation, hvor det skal hjælpe lidt til at rette bilen op. Ja, så skal man selvfølgelig sørge for at køre bilen til service en gang imellem. Og ikke mindst i elbilerne, der er jo dejlig motorbremse i dem, så man bruger ikke de mekaniske bremser ret meget. Så man kan faktisk godt være ude for, at bilens bremser hænger. Og gør de det, jamen så stiger forbruget. Er man i tvivl om bremserne hænger, så prøv et sted, hvor man holder lidt ned ad bakke, og så sæt bilen i neutral ende, altså frigear, og så slip bremsen ret hurtigt, så kan man se, om bilen begynder at rulle lige med det samme. Og gør den ikke det, må man finde et fredeligt sted på en landevej eller noget, og så lave en 3-4 hurtige opbremsninger efter hinanden, ganske kraftige opbremsninger. Det brænder som regel bremsestøvet og et andet af, der gør, at bremserne hænger lidt. Og så gentage testen med at sætte den i frigear, og så se om man ikke har løst problemet. Ja, så er der det der med at bremse en elbil. Det er sådan lidt en sjov ting. Nu skriver jeg bremse, og så skriver jeg hold afstand, se frem i trafikken, fordi det handler jo i virkeligheden om at undgå at bremse mere end absolut højst nødvendigt, fordi hver gang man bremser ned og skal op i fart igen, jamen så bruger man ekstra energi. Og det gælder selvfølgelig også på landevej og på motorvej, når man kører på længere ture. Nogle af bilerne kan sættes i frigear, når man kører, for eksempel folkevognens biler, Oppen og Golfen. Når man bare sætter den i D for drive og slipper speederen, jamen så ruller den helt i frigear. Og uden motorbremse, uden regenerativ bremse, så det er en rigtig god funktion. På den måde kan man komme rigtig langt. Skal man overhovedet bremse, jamen så skal man selvfølgelig bruge den regenerative bremse, hvor man genvinder lidt af energien. Det gøres lidt på forskellige måder, afhængig af hvilken bilmodel det er, men langt de fleste gør det, uden man sådan set skal bekymre sig om noget som helst. Og skal man nu bremse hårdt op, jamen så må man bruge de mekaniske bremser, men det er selvfølgelig også bedre end at komme galt af sted, så det er også vigtigt. Når jeg satte en lille trekant her, sådan en lille advarselstrekant, så er det også lidt for at snakke lidt sikkerhed også. Når man holder rigtig god afstand, så er det jo sådan, at man undgår at bremse ned, når der er en eller anden, der lige skal dreje af, eller hvis der sker sådan lidt regulering i trafikken. Men når man har kørt et stykke tid med sådan med at holde rigtig god afstand, så kan man nogle gange godt være tilbøjelig til at tænke, jeg rører ikke bremsen nu, jeg bremser ikke nu, fordi han når nok at dreje af. Og så kan man faktisk godt risikere, at man kommer lidt for tæt på bilen foran. Det har jeg selv kommet til et par gange og opdaget, han drejede ikke alligevel, og så må man bremse hårdt op.
Så selvom man lærer sig en god hold afstand taktik, så skal man alligevel være lidt forsigtig, at man ikke bliver lidt for øko-minded, at man ikke bremser, når der virkelig er behov for det. Og landevej, jamen som sagt, så er det noget med hastigheden. Kører man 80, så er det okay, men skal man virkelig køre økokørsel på landevej, jamen så prøv at se, om man kan holde endnu lavere hastighed, så kommer man virkelig langt på en opladning. Og her skal man selvfølgelig igen passe på, man skal ikke køre så langsomt, så man generer biler og andet, der laver farlige overhalinger. Og igen holde afstand, sådan så man undgår at bremse ned, når folk skal dreje af eller i anden forbindelse. Og så er der jo motorvejen, som de fleste af jer skal ud på, når det nu her bliver sommerferie. Det er jo fantastisk dejligt, man kommer langt, og man kommer også rigtig langt i en elbil, hvis man kører lige op bag i en lastbil på den her måde. Men det er der naturligvis flere gode grunde til, at man ikke skal gøre. En lastbil, der ikke har ret meget læs på, er blevet belært for nylig, den bremser bedre end personbiler. Så alene det er jo selvfølgelig farligt, men hvis man kører tæt på lastbilen, jamen, så har man jo heller ingen reaktionstid, hvis han lige bremser. Så lad være med det. Men det er fristende, det er da selvfølgelig klart. Det har vi jo alle sammen prøvet. At man ved at løbe lidt tør for strøm og bliver lidt bekymret for, at man når frem, så er det her fristende at gøre det her, for man bliver nærmest trukket med. Man har næsten ingen vindmodstand, når man kører lige bagved. Hvis der er kraftig sidevind, så kan man godt alligevel opleve noget nærmest en turbulens, og bilen ryster. Det er ikke så rart, men hvis det ikke blæser, så kan det her være fristende. Men særligt skal man være forsigtig, hvis det er en lastbil, der kører meget i grusgrave og på byggepladser. De kan godt skyde ganske mange sten bagud. Så det kan jeg godt sige, at man skal have stor forsigtighed med. Jeg har selv prøvet det. Så som advarselstrekanten går her naturligvis på, at man skal holde afstand. Fordi det er farligt og bestemt ikke anbefalet. Se, det var så den første del med et par køre grønt råd, som jo er generelt, uanset om man skal på ferie eller hvad man skal. Nu vil jeg lige se en lille finte her, fordi jeg kan ikke se oversigtsmenuen, når jeg er inde i den her fuldskærm. Så nu skal jeg lige se, hvordan jeg kommer tilbage og se, om der er nogen af jer, der har stillet spørgsmål. Det er jeg ret sikker på, at I har. Men det er jo så her, jeg desværre ikke har den store erfaring med programmet. How do I do that? Det beklager jeg altså. Se, det var bedre. Et øjeblik skal jeg se, om der er spørgsmål. Det er bare alle tider, så jeg kigger lige, om der er et par kommentarer. Kommer der billeder? Skriver Bent. Det gør der så. Forhåbentlig kan I se det. Godt, men det var lige det indtil videre. Men så fortsætter vi bare derudad. Jeg skal lige se, om der er nogen, der har ønsket at få nogle kommentarer ind her. Et øjeblik, der er lige 2 sekunders pause. Ja, Mads Lykke vil gerne sige noget. Jeg prøver lige at se, om jeg kan slå ham til. Hej Mads, er du med? Hej Martin, ja, jeg kan godt høre dig. Kan I høre mig? 2 sekunder, der var ikke meget lyd her. Kan du høre noget nu? Jeg hører dig uendeligt svagt. Jeg håber, de andre kan høre dig bedre. Se om jeg kan finde ud af at skrue op på det her. Det... Kan I høre det bedre nu? Ja, det tror jeg var bedre. Okay, så prøver jeg at holde fingeren her. Mads, du vil gerne lige sige noget nu her på det her tidspunkt? Ellers skal vi tage noget, eller er det regnet med at komme efter dig, eller hvordan var det? Ja, det var det, jeg tænkte. Jeg prøver lige sådan lidt mere generelt, og så prøver vi at tage lidt med de forskellige lande bagefter. Ja, det var det. Jamen, godt, det er bare jeg kobler mig ud igen. Jeg prøver lige at koble af igen, og så vender vi tilbage. Et øjeblik. Sådan. Yes, men hvis der ikke var andet, så... Der er flere spørgsmål. Jeg vil beklage det. Jeg skal lige lære det her. Masser svag i lyden, man kan lige høres. Okay.
Og så er der en, der spørger lidt til hastigheden på motorvejen. Det kommer vi til lige om et øjeblik. Yes. Så går vi videre her. Det var den forkerte præsentation. Nu tog vi hul på noget for tidligt. Så det gik så stærkt. Der var den. Yes. Når vi snakker hurtigladning, så skal vi lige have fat i en lille detalje først, som måske kan undre lidt. Sådan. Der findes 3 forskellige leverandører af hurtigladestandere, som leverer her i Europa. Og der er ABB, og så er der en portugisisk fabrikant, der hedder Efacec, og så en fransk, der hedder DBT. Når det er interessant at nævne denne forbindelse, så er det sådan, at ABB er jo dem, vi har i Danmark hos Clever og Eon. Efacec og DBT finder man i Sverige, Tyskland, Holland og en masse England og en masse andre steder. Og jeg må sige, både mine egne oplevelser, men det man kan læse på nettet er, at ABB er sluppet mange gange bedre fra det her, end nogle af de andre leverandører. Både Efacec og DBT har desværre ret mange problemer med de tyske biler. CCS-standarden. Jeg har ingen idé. Jeg har prøvet at spørge lidt rundt omkring, hvad i alverden det er, der gør, at ABB kan lave det her, men de andre ikke kan. Så jeg ved ikke, om det er kommunikation, eller hvor det er gået galt, men nu er der ikke så mange ladere rundt omkring, det kommer tilbage til om lidt, men man kan ikke altid lige vælge det ud fra leverandør. Men hvis I kan læse nogle anmeldelser rundt omkring om de forskellige standere, så kan man lige holde øje med, om der skulle være mulighed for at vælge nogle forskellige standere i de forskellige byer. Måske se det på et billede. Vi kan ikke gøre så meget ved det, men kun glæde os over, at vi i Danmark stort set kun har ABB hurtiglader, så det er rigtig dejligt. Opladningstid. Ja, det afhænger jo af en række parametre, blandt andet biltypen, batteritemperatur og hvor meget strøm der er på batteriet, når man starter hurtigladningen. Men de fleste biler lader på mellem 20 og 30 minutter op til 80% på det, jeg kalder 50 kW standard, og det er det, vi har i Danmark. Næsten alt i Danmark, de lader med den store effekt på 50 kW. Og finder man en ladestander på 20 kW, der står en enkelt ude på DTU i Lyngby, men ellers er de ikke udbredt i Danmark, men det er de til gengæld i mange andre lande, jamen så er ladetiden noget, der ligner det dobbelte, cirka 45-60 minutter op til 80%. Når jeg opgiver tiden til 80%, så er det fordi de fleste biler begynder at lade langsommere, når de nærmer sig 80%. Og opladning til altså mellem 80 og 100%, det kan i nogle tilfælde tage helt op til 3 kvarter en time ekstra. Folkevognen ser ud som om det går lidt hurtigere, og Leafen kan nogle gange tage ret lang tid. Det er sådan lidt forskelligt, specielt afhængig af temperatur også. Så det man snakker om, når man snakker hurtigladning, det er sådan en opladning til 80%, for det går sådan relativt hurtigt. Så kommer vi til spørgsmålet, der blev stillet før. Optimal kørehastighed. Der er flere af de gode medlemmer i FDL, der har siddet og prøvet at lave lidt grafer, og han har sagt forsket lidt i det. Men et eller andet sted mellem 90 og 110 km i timen giver den højeste gennemsnitshastighed. Det er klart, hvis selve køreturen den går hurtigt, hvis du kører 110, men da man skal ind og lade oftere, jamen så taber man lidt tid på den måde. Så lidt afhængig af hvor hurtigladeren er, man så kan sige, så vil de fleste opleve, at man kører hurtigt sådan et eller andet sted mellem 90 og 110 km i timen. Og det der også er ret interessant, det er så det her med, hvad er den bedste strategi? Og hvis man tager et teoretisk scenarie, så er det sådan, at man skal køre batteriet længst muligt ned, fordi batteriet lader hurtigst, når det er langt nede i ladning. Så nu har jeg skrevet, at det bedste er at holde batteriet mellem 20 og 80%. Det er sådan lidt den forskning, der ser ud til at være, hvor batteriet tager mindst mulig skade af hurtigladning, hvis man holder det i det der niveau. Teoretisk, hvis man ser bort fra slid på batteriet, jamen så skal man køre det så tæt ned på 0 som muligt, fordi der lader den hurtigst. Så kan man det, så kører den så langt ned som muligt, og så lader op til 80%. Når vi nu snakker slitage på batterierne, så ser det ikke ud som om hurtigladning det belaster batterierne særlig meget. Jeg har selv lavet over 100 gange på min Leaf, og når jeg måler lidt på den her Leaf Spy, så kan jeg se, at batteriet er på omkring en 5-97% af den oprindelige kapacitet.
efter 30.000 km over 100 hurtigladninger. Så man skal som udgangspunkt ikke være bekymret for at hurtiglade. Det man nok ikke skal gøre, det er at hurtiglade op til 100% tit. Det ser ud som om, det måske kan slide lidt på batteriet. Men man skal altså ikke være så bekymret for det her. Det mener jeg bestemt ikke. Bare komme ud af og nyde elbilen og komme på nogle længere ture. Det skal i hvert fald ikke være det, der ligesom giver problemer. Men når vi nu snakker det her lidt med garanti og med varme og med alt muligt andet, så er der lige sådan et par ting, jeg har stødt på her i den forbindelse, som jeg lige vil komme ind på. Vores gode Nissan Leaf er jo en dejlig bil og kører fantastisk godt og også udmærket hurtigladning. Men som I kan se på billedet, så er der ude til venstre en række blå barer med en lille hvid prik for enden, som er simpelthen temperaturen på batteriet. Leafen adskiller sig fra de fleste andre elbiler ved at være luftkølet på batterierne og ingen aktiv køling. Og I kan se der til venstre, der er vi oppe i 2, 4, 6, 7 streger på varmen på batteriet, efter jeg har kørt en hel dag til møder i Jylland og andre gode aktiviteter på over 500 km og lavet 6 hurtigladninger. Jeg har snakket med et par Leaf-kører. De siger, at hvis man holder en høj hastighed, når man kører for 130-40 km i timen, og samtidig laver en del hurtigladninger, så kommer batteriet hurtigt op i en temperatur, hvor op i nærheden af det røde område. Det betyder ikke så meget for batteriet som udgangspunkt, hvis man gør det en gang imellem, men når batteriet kommer op og bliver for varmt, så sætter det effekten ned på motoren, og så kan man ikke køre så stærkt. Om man stadig kan køre motorvejshastighed på 100-110, jeg har faktisk ikke prøvet det, så jeg ved det ikke, men jeg har i hvert fald mødt et par stykker, der brokker sig lidt. Så af hensyn til Nissan Leaf, batterivarme og muligheden for flere hurtigladninger træk, så er det også fint at køre de der 100-110, jeg plejer at gøre på motorvejen. Så er der ingen problemer, selv efter 6 hurtigladninger. Og hvis nogen har fulgt lidt med på Folkevogns e-Golfs sider på Facebook, den internationale, har det her været diskuteret et stykke tid. Ifølge manualen, så er det sådan, at hvis man lader mere end 2 gange på hurtigladerne i træk, uden at lave en almindelig opladning ind imellem, så bortfalder den 8 års garanti, som Folkevogn giver. Det er mildest talt mystisk. Jeg kan forstå, at det diskuteres meget, om det både gælder USA og Europa og hvad det gør. Der er i hvert fald nogle nordmænd og nogle englænder, der har læst det her. Så det gælder selvfølgelig om at læse i manualen, hvis I har en folkevogn, og prøve at se, hvad der egentlig er op og ned i det her. Særlig uheldigt er det naturligvis, hvis man køber bilen brugt, så kan man jo ikke vide, om den tidligere ejer har lavet hurtigt adskillige gange i træk. Så det er jeg sgu ikke imponeret over, for at sige det lige ud. Der har folkevognen et forklaringsproblem her. Og hvad der er op og ned i det der, og hvad betyder, at man mister garantien? Er der så slet ingen garanti på efter 2 år, eller har man så kun garanti til 60% af den originale ydeevne? Det stiller langt flere spørgsmål end svar. Så der er noget at gå videre med til folkevognen her, for at få nogle svar på de spørgsmål, hvis I har sådan en. Når vi nu snakker luftkøling, så kan vi lige sige, at de nye varevogne fra Nissan, hvis nogen af jer har den, der er faktisk aktiv køling på, det vil sige, der sidder en lille blæser og køler batteriet, når man hurtiglader, også hvis man kører, så den er lidt mere forberedt til mange hurtigladninger træk i forhold til Leafen. Og så går vi over på at snakke hurtigladning i Danmark. Helt generelt, så kan man sige, at vi har jo 2 udbydere i Danmark, der har hurtigladet netværk, Clever og E.ON. Og vi er nok det land i Europa, der har flest hurtigladere i forhold til, hvor mange elbiler og hvor mange mennesker vi er i landet. Så selvom man måske synes, at der er steder i Danmark, der mangler hurtigladere, så er vi super vanvittigt privilegeret her. Det er i hvert fald den første version. Det der så er en lille smule træls, kan man sige, det er, at for at kunne hurtiglade, så skal man langt de fleste standarder, i hvert fald hos Clever, der skal man på forhånd have et kort, et ladekort, et såkaldt, også kaldet RFID-kort. Det vil sige, at man skal have sådan et, der svarer til et gammeldags benzinkort, for at kunne anvende hurtigladeren. E.ONs lader kan man køre hen til og ringe til deres kundeservice,
og så få en hurtig ladning for 99 kroner. Så der er lidt mere tilgængelig. Jeg ved, at Eon arbejder på en app, som er i testfasen i øjeblikket, det tror jeg godt, jeg må sige. At de er i gang med en app, hvor man så skulle kunne betale mere intelligent i fremtiden. Hvornår den bliver aktiv, det ved jeg ikke. Men de arbejder på sagen i hvert fald. Men Clever, der skal man indtil videre være kunde på forhånd. Så uanset hvad, så skal I rundt i det danske land her til sommer, så er der ingen tvivl på forhånd. Anskaffe jer de her kort, både hos Eon og Clever, så er I sikre på, at I kan lade alle de steder. Og har ingen problemer for efterfølgende en regning, ligesom en god gammel benzinregning, man fik tilsendt. Og det synes jeg egentlig fungerer meget godt. Det, der er vigtigt, det er, når man skal bruge Clevers standard, så skal man jo ind og vælge og se, hvor de står henne, de her hurtigladere. Og det kan man gøre på deres udmærkede app, man kan downloade på forhånd. Der kan vælge man stiktype op i højre hjørne. Her på kortet, som jeg lige har hentet fra nettet, der vælger man det ud til venstre, hvis man vil se, hvor de standarderne er. Og her kan vi se type 1. Jeg ved ikke helt, hvorfor det er med stadigvæk, men der er stadig nogle få ladere til de gode gamle Nissan langsomladning. Men ellers er det type 2 til typisk Renault Zoe, og selvfølgelig også Tesla. Og så er det CHAdeMO, det er til de japanske biler. Og CCS, jamen det er som udgangspunkt til tyskerne. Man lærer jo hurtigt, når man har en elbil, hvilken type der passer til. Man kan jo komme til at køre hen til en forkert standard, så lærer man det på den hårde måde. Men det er jo sådan, at næsten alle de ladere, som Clever sætter op i dag, de har jo de 3 forskellige ledninger på, altså type 2, CHAdeMO og CCS, så de kan betjene alle biltyperne. Og her skal man måske lige sige, at hvis der holder en bil og lader på type 2, typisk en Renault Zoe, så kan man faktisk godt bruge enten CHAdeMO eller CCS samtidig. Man kan lade på begge to, men man kan ikke både lade en CHAdeMO og en CCS samtidig. Jeg ved ikke, om det var lidt forvirrende, men hvis der holder en anden bil der, så behøver I ikke nødvendigvis køre videre på at køre over og se, om det kan lade sig gøre at lade. Eon skal man finde det inde på deres kort, på deres hjemmeside, hvor man kan se, hvor laderne står. De har ikke helt så fin en søgefunktion, men det kommer som sagt på appen. Og når I nu er ude at køre, så kan I for eksempel lede efter en hurtig ladestander her på Clevers app, eller her på kortet. Så er det meget vigtigt at gå ind og se beskrivelsen af, hvor den hurtige lader rent faktisk står. Clever har sat nogle af dem op ved store indkøbscentre, og er det mørkt eller tåget eller på anden vis holder der en masse biler parkeret, så kan det være helt afsindigt svært at finde de hurtige ladere her. Så læs beskrivelsen, se billedet og eventuelt tryk på finde en vej, så får man en udmærket guidning med sin mobil altså smartphone hen til ladestanderen. Der er nogle sjove beskrivelser på nettet af folk, der har kørt rundt om natten og ledt efter de hurtigladere her på en stor parkeringsplads i Tåge, og det har taget lang tid. Jeg har selv prøvet det også. Vanvittigt irriterende, men Clever har faktisk gjort et rimeligt stykke arbejde i at beskrive dem efterhånden. Så brug appen aktivt til det her. Eons står indtil videre ved de forskellige rastepladser rundt omkring i Danmark, så de er ret nemme at finde på rastepladserne, og også for den sags skyld skiltet rimeligt. Inden vi tager udlandet, så hopper jeg lige tilbage i min snille her og prøver at se, om jeg kan finde ud af, om der er nogle spørgsmål. Jeg sidder og se med her, det er bare perfekt. Det er rimelig amatøragtigt. Jeg skal prøve at gøre mit bedste. Ja, maksimalt. Okay, så har vi lige her et par kommentarer eller et par spørgsmål. Angående sikkerhed ved regenerering. Husk, at der ikke er bremselys ved regenerering. Det er rigtigt, David. Nogle af bilerne, for eksempel Nissan og nogle af de tidligere biler, de tænder ikke bremselysene, når man regenererer. Men det gør BMW'en, når du opnår et vist niveau. Det gør Tesla, og det gør Folkevogn Golfen også. Der kan man indstille forskellige niveauer. Så nogle af dem tænder det, men det er rigtigt. Zoe'en gør det ikke, og Leaf'en gør det ikke, hvilket er faktisk temmelig irriterende. Man får nogle gange nogen lidt tæt op bagpå, så det er en udmærket kommentar til sikkerheden. Og så skriver Jan, jeg springer lige til næste spørgsmål. Bliver webinaret til at se senere? Ja, det gør det. Jeg optager det, og så lægger jeg det ud som en video.
på Efdels, sikkert også på siden, men i hvert fald på Facebook, så Bent, du kan roligt komme og se det senere og ordne de familiære ting, der skal ordnes. Og Jan, jeg kan se batteritemperatur på de enkelte celler på million gennem sådan en god udlæser, det er en af de der spionprogrammer. Det kan man også på Leafen, hvis man vil det. Og det er også rigtig fint. Det I så på skemaet før, eller på billedet før, hvor der var en 7-8 streger på temperaturen, det viste, kunne jeg se på den der lille Leaf-spy jeg har, at det var svaret til cirka 29 grader på cellerne, hvilket på ingen måde er kritisk. Der skal man i nogle tilfælde over 35-40 grader på et batteri, før det begynder at slides. Men det er rigtigt, der findes forskellige måder, man kan nørde lidt for at se temperaturen. Og så skal jeg lige se her, og jeg slår det fra igen et øjeblik. I kunne sikkert se med på spørgsmålet, men jeg lærer det sgu nok en dag. Nå, men hvis der ikke var flere spørgsmål til hurtigladning rundt omkring i Danmark. Jeg sidder lige og kigger på listen her. Ja, så hopper vi lidt rundt i de andre lande her. En af de ting, der irriterer mig helt afsindigt ved at have min gode Nissan Leaf, det er, at det bare er, som i gode gamle dage, at man nærmest skal søge om visum for at komme ud af landet. Ikke selvfølgelig, fordi man godt kan køre over grænsen i en elbil, men at lade i udlandet, det er stadigvæk fuldstændig vanvittigt kompliceret. Og selv jeg, der har været en del ude at køre i Tyskland og andre steder, er nærmest orker det nærmest ikke, fordi det ligner et Ph.D.-studie at tage en lille tur over grænsen. Og jeg bor i København jo, og kan jo selvfølgelig nemt køre en tur til Helsingborg og til Malmø. På et tidspunkt kunne man bruge Malmø, en hurtiglader, en demolader hos Nissan i Malmø, den stod udenfor og kunne bruge støjen rundt og var gratis, så det var rigtig dejligt. Men som bekendt kommer man ikke så langt af en enkelt hurtigladning, så kunne man køre lidt rundt i Sydsverige. Den gode nyhed, det er jo, at Clever er jo i fuld gang med at sætte en række af de her lader op med 3 stik, trippelladerne, i det meste af Sydsverige, vel helt op til Göteborg og til Stockholm. Der er et par stykker aktive på deres kort, hvis I går ind og kigger. Jeg blev belært her af Palle forleden dag, at 2 af dem er midlertidigt i forbindelse med det svenske folkemøde over på en af øerne. Men jeg håber jo, at flere af dem når at blive aktive inden sommerferien, så man kan komme en tur til Sverige. Og jeg glæder mig særdeleshed til, at der er et sammenhængende netværk i Sverige, så man kan komme over og køre der med elbilen. Jeg er ikke sikker på, at jeg orkede at køre helt til Stockholm med min Leaf, men bare det, at man kan komme lidt over i Sydsverige og køre rundt i nogle af de fantastisk dejlige steder. Gå tur på Skånelægen og hvad man ellers skal finde på, det er jo afsindigt dejligt. I Sverige har Fortum, det finske energiselskab, noget der hedder Charge and Drive, som også er i Norge. Der har jeg fået en brik til, så der kan jeg simpelthen lade på det netværk i Sverige. Jeg kan forstå, at det var virkelig også dig, Mads, tror jeg, der havde haft frygtelige problemer med det. Og jeg skrev bare på hjemmesiden, at jeg gerne vil have en tilsendt, og det fik jeg altså. Jeg har ikke brugt den endnu, så jeg ved ikke, om regningen uden problemer går til Danmark, og man nemt kan betale, eller man skal ind på netbanken og lave en udenlandsk overførsel, eller hvordan det fungerer. Det har jeg faktisk ikke prøvet, så jeg ved ikke præcis, hvordan det fungerer. Men her er også lidt af historien, at Fortum har været lidt tidligt ude og sat nogle af de hurtigladere op, som ikke er ABB. Jeg husker ikke lige, om det var DBT eller Efacec, men og nogle af dem har virkelig præsteret dårligt, kan man læse inden under de enkelte ladestander her hos Charge and Drive inde på hjemmesiden, at de har ofte problemer nede i lang tid, og når man er i Sverige, og der er langt mellem byerne og den nærmeste hurtiglader, så er det jo mildest talt uheldigt, at man kommer hen til en hurtiglader, der ikke virker. Og apropos det, så skal man måske lige svinge tur tilbage til Clever i Danmark. Kommer man til en hurtiglader hos Clever, eller en ladestander, der ikke virker, så står der et telefonnummer på ladestanderen, som Clever besvarer i almindelig arbejdstid og Falk i resten af tiden. Og der plejer Clever at være venlig og give en tur bag på Falk, hvis man ikke kan lade på en ladestander for dem. Hen til den nærmeste hurtiglader. Det er jo ualmindelig god service
Og det er der nogle stykker af os, der har prøvet en gang imellem, at enten bilen drillet eller ladestanderen, men der har Clever været venlige. Jeg kender ikke præcis betingelserne hos Eon, må jeg sige. Det burde jeg selvfølgelig have undersøgt. Men tilbage til Sverige her. Det er simpelthen historien i øjeblikket. Der er langt imellem dem, og ja, jeg skal ikke have noget af at køre længere tur derovre, for jeg tror ikke netværket hos Charge and Drive endnu er pålideligt, og som sagt sidder jeg og venter på, at Clever laver en ordentlig service der. Ja, så er der Norge. Der er rigtig mange udbydere af hurtigladere deroppe. Men det er sådan, at Elbilforeningen i Norge har lavet en fælles brik, som man kan bruge til at lade på TIER hurtigladere. Og jeg må sige, jeg tror det er løgn, men jeg har faktisk ikke været i Norge i mange år, på trods af alle de elbiler, og det var naturligvis noget, jeg burde i forbindelse med mit arbejde. Men jeg har ikke prøvet det, men jeg stødte for nylig på en vanvittig god artikel, som er et billede af her. Sådan planlægger du elbilferien i Norge, og der står en hel masse om, hvordan man kommer i gang med det. Jeg lægger et link ud bagefter på den lukkede FDL Facebook-side, eller for medlemmer, hvor I kan læse den her artikel, og det burde i den forbindelse være svar på langt de fleste spørgsmål. Og så kan vi jo sige, at dem, der har lidt mere erfaring med Norge, der er et par medlemmer, der har været oppe og prøvet det allerede, jamen I kan jo kommentere det inde på Facebook og bringe det her lidt videre. Norge er i modsætning til Danmark jo, eller Norge også relativt mange hurtigladere, men man kan jo jævnligt læse om kø, både lille og lang kø for at hurtiglade, og mon ikke der bliver rigtig meget rift om det med over 50.000 elbiler i Norge her til sommer. Jeg kan jo ligesom godt fornemme, at jeg skal op og lave lidt erfaringsopsamling deroppe snart i min liv. Forhåbentlig i efteråret en gang. Så jeg burde jo være mere inde i det, men det er jeg desværre ikke. Jeg nyder kun indtil videre billederne på Facebook og andre steder og alle de elbiler. Og når der nu er et billede af en Tesla, det glemte jeg jo så lige i indledningen. Tesla har jo selvfølgelig deres eget hurtigladenetværk og hurtigladenetværk i hele Europa, og det er jo gratis, og dem der har Teslaerne, de finder hurtigt ud af det og behøver meget sjældent adgang til de andre services her. Så man kan sige, det vi webinar her er mest rettet mod alle os andre, der ikke kører Tesla. Mads, det var sådan set lidt det jeg havde på programmet. Jeg skal slå dig mikrofonen til lige om et øjeblik. Jeg vil sige, da vi kørte rundt i Alperne sidste år, var vi så heldige, at vi hoppede, eller i Schweiz og en del af Østrig var hurtigladerne gratis, fordi netværket var så nyt, at de ikke indførte betaling. Og gennem Tyskland var det sådan på det tidspunkt, at der var ingen hurtiglader. Så det var meget simpelt. Den eneste måde, vi kunne få vores elbil med derned på, det var simpelthen ved at hoppe på hurtigtoget gennem Tyskland. Og det vil sige, at vi kørte til Hamburg, hvilket i øvrigt dengang var en udfordring, og det er det stadigvæk. Og sindssygt irriterende. Så derfor hoppede vi på toget, som sagt, kørte hele vejen gennem Tyskland på autotoget. Og i Schweiz og toppen af Frankrig og i en del af Østrig, vi kørte i, op til München, var der en del hurtigladere, og de var gratis. Og en del af tiden lavede vi på hoteller og lidt forskellige andre steder. Så det lykkedes faktisk rigtig, rigtig godt, selvom det var en god lang tur, og vi kom over nogle af de store pas også ved at køre et godt stykke så langt vi kunne, og så overnattede vi stedet og lavede om natten, og så kørte vi videre dagen efter. Og lykkedes vi at køre over 3 pas på op til 2500 meters højde, hvilket var en fantastisk oplevelse i elbil. Og når vi nu snakker bjerge, jamen de bruger selvfølgelig væsentligt mere strøm op ad bakken, men til gengæld lader de op på vej ned. Så nogle steder lavede vi op mellem 15 og 20% op ved bare at regenerere ned af bjergene. En fantastisk oplevelse. Øjeblik, så prøver jeg lige i min snedighed her med IT-systemer og andet, og finde ud af, om der var nogle spørgsmål so far, vi lige har svaret på. Hvor filen var nu det henne? Nå, det springer jeg sgu lige over, det kan jeg ikke lige finde ud af. Var det hernede igennem så? Ja, det var det, min senden. Ja, Mads, det er rigtigt, der kommer en app til Fortum. Det kan du også få lov at fortælle nu.
Fordi nu gør jeg lige det, nu slår jeg mikrofonen til. Mads, er du med? Ja, hallo, kan I høre mig nu? Det kan vi, jeg kan i hvert fald. Hallo, Yes, kan du høre noget nu? det er meget, meget fint. Super. Jamen, jeg har bare et kommentar til det med Fortum. Og det var nemt nok at skaffe en brik, men problemet er at få den aktiveret. Og det er ikke så nemt, hvis ikke man er nordmand eller svensker. Det er faktisk tæt på umuligt. For man skal have en norsk eller svensk bankkonto for at få opkrævningen ud. Så det kunne godt være spændende at se, om din brik overhovedet virker på sådan en lader. Det er jo det, man kalder en dejlig information at få, inden jeg overhovedet bevæger mig over. Jo. Ja, det er i hvert fald godt lige at tjekke på i forvejen, og det kan jeg sige, det er en erfaring, jeg også har gjort med andre brikker sydpå, at det kan godt være nemt at skaffe dem, men det kan være svært at få dem aktiveret. Ja, til det kan jeg sige, at jeg har skaffet en i Østrig til 3 hurtigladere for et østrigsk energiselskab. Jeg skulle betale 25 euro for, og så sendte de sådan et RFID-kort. Men jeg kunne aldrig finde ud af at betale via min netbank. En eller anden grund virkede det ikke. Jeg fik adskillige rykker fra dem, og til sidst så opgav de mig. Det synes jeg er meget fint, men så kom der så også et standardbrev, og nu ville de jo godt have deres RFID-kort tilbage igen. Så jeg måtte ned på posthuset og sende et RFID-kort tilbage til Østrig for at have lavet 3 hurtigladninger. Men, og derfor så kunne jeg ikke lade være med ligesom at grine lidt og kalde det lidt et PhD-studie, bare fordi man vil køre til udlandet i sin elbil, ikke? Ja, det er desværre meget besværligt. Ja, men hvis vi lige skal tage den gode historie først, inden din underholdende PowerPoint kommer her, Mads. Det er sådan, at det vi mangler i Danmark, det er jo også, at man med sit cleverkort kan lade hos E.ON og andre steder. En af de ting, der har været til hindring for det er, at de bagom kan overføre betalingerne mellem hinanden. Og til det bruger man nogen, det tror det hedder clearinghouse eller noget af den stil, der kan flytte penge rundt. Og på europæisk plan er der kommet et sådan et nu. Firmaet hedder Hopject, det er sådan ikke særlig interessant for os. Og det interessante ved historien er, at rigtig mange af de store udbydere har, meldt sig ind eller meldt sig til sådan en clearinghouse her. Blandt andet Fortum og en række andre. Og i Danmark er det CleanCharge, der også er med der. Så i løbet af forhåbentlig et halvt eller et helt år, så bliver det muligt at bruge sin RFID-kort eller sin egen løsning på rigtig mange andre steder i Europa, sådan så vi faktisk opnår det, vi kender fra mobiltelefonerne. Altså man kan lave roaming, når man er andre steder. Så det er faktisk en rigtig god nyhed, men indtil det bliver udbredt i praksis, jamen så kan du få lov her, Mads, at fortælle lidt om dine erfaringer indtil videre, og du siger bare til, når jeg skal skifte til den næste PowerPoint. Ja, altså min historie er jo ikke udmøntet i praksis endnu, men vi kunne meget godt tænke os at tage på sådan en lidt gammeldags bilferietur, og ideen var, at vi ville køre til Bruxelles og besøge nogle venner, og så køre hjem over Berlin og besøge noget familie. Det vil vi så prøve at finde ud af, om det kunne lade sig gøre. Så vi kan tage den næste nu, Jan. Sådan, ja. Så det første, man skal gøre, hvis man kunne tænke sig at komme et andet sted hen, det er så at finde ud af, om det overhovedet kan lade sig gøre. Og er der overhovedet nogle ladepunkter? Og nu vores bil er en BMW i3, så det vi indsætter, det er CCS hurtiglader, og til nød kunne vi godt have det enkelte hop på en 22 kW AC-lader. Det tager godt nok pænt lang tid, men det kan lade sig gøre, hvis ikke det er hver gang. Ja, det er 3 timer med i3'erne, ikke? Altså til cirka 3 timer fra 0 til du har omkring 90% eller på den størrelse, 85, ikke? Mens at CCS'en, det er de der 20-30 minutter, som du siger, ikke? Ja. Hvis man har en tysk bil, så kan jeg anbefale den hjemmeside, der hedder ccs-map.eu, som er en tysker, der samler samtlige CCS-stationer i Tyskland og plotter dem ind på sådan en Google Map med referencer. Og den har jeg rigtig gode erfaringer med, for den er altid super opdateret. For eksempel Clevers nye lader i Sverige er allerede på det tjekket her til i eftermiddag. Okay. Og jeg kan faktisk ikke være ude for, at der er nogle CCS-lader, som ikke har været på den her liste her. Så hvis man har sådan en bil, så er det et rigtig godt sted at starte, hvis man skal på langtur.
Øhm, Derudover så forhørte jeg mig på Facebook, hvad man gjorde i Tyskland, hvis man ville finde ladere dernede. Og det tyskerne sagde var, at den der goingelectric.de, det var den bedste kilde til ladepunkter i Tyskland. Og den udmærker sig også ved, at der også er sådan, man kan gå ind på hver enkelt ladestation og se, hvem der har den. Så man kan undersøge, om man har en chance for at lade, eller om man kan skaffe et kort til den i det hele taget. Ja. Og så er der selvfølgelig Lemnet, som jeg tror, du vil tale videre om senere, Jan. Er det korrekt? Jamen, det tager jeg lige lidt senere. Jeg skal prøve lige at gennemgå den. Den havde vi super god erfaring med, både Tyskland, Østrig og Schweiz. Men det er en rigtig ingeniør hjemmeside, det kan jeg godt tillade mig at sige, når jeg selv er ingeniør. Men så derfor så gennemgår jeg den lige bagefter, hvordan man laver søgning på den, ellers så kommer man galt afsted. Ja, det er ikke alle de her, der er specielt brugervenlige, men mange af dem virker fornuftigt. Lad os tage den næste så. Ja. Sådan, det er CCS Map EU her, og der kan man se alle de ladestationer, der er plottet for Nordeuropa, eller Danmark, Tyskland, England. Og det man vil bemærke, hvis man gerne vil til Belgien, det er, at Danmark har rigtig mange, og det samme har Holland, og der er også lidt i Belgien. Men der er sådan ligesom en gobiørken, man skal over, når man skal igennem Tyskland. Men det kan lade sig gøre. Vi der kender et par tyskere på Facebook, som har faktisk taget turen den anden vej sidste år, så det kan lade sig gøre. Men det, som er lidt problem i Tyskland, er, at mange af de her lader står hos forhandlere, så man skal være opmærksom på, at de ikke er åbent 24/7, og man skal ringe i forvejen for at få lov at lade. Men hvis man er parat til det, så kan det lade sig gøre. Så lad os hoppe til den næste. Ja. Så det næste, man så skulle gøre, eller jeg gjorde, det var så at prøve at finde ud af, om det overhovedet var muligt. Altså, hvor langt var der mellem de her forskellige ladestationer, og var der en chance for, at rækkevidden faktisk var stor nok til, at vi kunne hoppe imellem dem. Og til det formål har jeg specielt i Tyskland brugt Google Maps på at se, hvor mange kilometer har jeg mellem de forskellige lader, og for at sandsynliggøre, at det kan lade sig gøre. Og der måtte vi så forkaste turen hjem over Berlin efter den omgang, for det er simpelthen næsten umuligt at komme fra Berlin til Farø. Der er kommet en hurtiglader i Rostock nu, men stadigvæk er det er meget, meget svært at komme den vej. Det ville hjælpe, hvis også vi havde en dansk hurtiglader i Rødby og i Gedser. Det ville være en stor hjælp. Så Berlin bliver det ikke i år. Ja, nej, Berlin er vanvittigt irriterende, fordi der er faktisk ret mange hurtiglader i Berlin, men det er en ø midt i det hele, hvor man ikke kan komme til og fra. Ja, jeg kan godt komme til Berlin fra Belgien, men det er næsten umuligt fra Danmark. Ja. Ja, så Danmark, som vi kender, det går rigtig fint med Ian og Clever der, og Holland går fint. Der er masser af hurtiglader i Holland, og Belgien er sådan inden for acceptabelt niveau. Så de 3 lande går fint, mens at Tyskland er lidt en udfordring. Det kan være, at vi bliver nødt til at tage en overnatning eller lave en 22 kW ladning et af stederne, men muligt skulle det være. Ja, og så er det her med, at forhandlerne ikke altid har åbent. Det skal man virkelig være opmærksom på. Ja. Yes, næste. Yes. Ja, i Danmark, Clever og Eon kender vi. Det er rimelig enkelt. I Tyskland, der er der rigtig mange udbydere, som vi har været inde på. Men der findes faktisk allerede i dag noget, der ligner sådan en roaming-app, noget der hedder plugsurfing.com. Og de har faktisk samlet en stor del af de her forskellige udbydere i deres keyhanger, som er ligesom sådan en chip eller sådan et kort, som vi kender fra Eon og Clever. Og samtidig har de en app, som på de ladestander, som ikke har support for kortet, der kan man bruge appen i stedet for. Der kan man gå ind på den hjemmeside, der hedder plugsurfing.com og se, hvilke af de lader, der er dækket der. Men der er faktisk temmelig mange. Så, og den kan jeg godt anbefale. Der skal man bestille og købe sådan en keyhanger hos Plugsurfing. Det koster, jeg kan ikke lige huske, hvor mange euro.
Og så kan man registrere sit kreditkort på den keyhanger der, og så skulle det gerne spille. Det håber jeg i hvert fald, ellers så når vi nok ikke helt til Bruxelles. Jeg har så yderligere ud over plugsurfing har jeg skaffet mig et Charts Now-kort. Det Eon-kort, jeg har, er godt nok et Charts Now-kort, men det virker bare kun i Danmark, så det er ikke rigtig meget ved. Man skal have et tysk Charts Now-konto for at kunne bruge tyske, hollandske og belgiske Charts Now eller BMW lader, og det er meget upraktisk. Nu har jeg heldigvis noget familie i Berlin, så det lykkes mig at skaffe et kort via dem, og jeg håber, at Eon får lave forbindelse med de andre, så man rent faktisk kan bruge det der Charts Now til noget. Men vær opmærksom på, at hvis du har sådan et Charts Now-kort fra Eon, og tror, du kan lade i Tyskland, så kan du ikke. Du skal bruge det tyske. Og det Charts Now-kort, er det ikke noget med det, man får, når man er BMW-kører, er det ikke sådan? Jo, du har fået det tilsendt. Alle, der har en BMW, har fået tilsendt, eller fået byttet deres Eon-kort ud med sådan et Eon Charts Now-kort. Ja. Men jeg har stadigvæk ikke fundet ud af, hvad fordelen er, men på sigt går ud fra, at det bliver koblet sammen med det andet Charts Now netværk, men sådan er det ikke i dag. Det må vi håbe. Ja. Holland og Belgien. Som sagt, så er der rigtig mange hurtigladere i Holland, og der er 2 hovedselskaber. Der er dem, der hedder Fastend.nl, og deres lader er nemt tilgængelige. De har en app, hvor du kan registrere dit kreditkort, og gør man det, så kan man starte hurtigladeren. Så den skulle være meget enkel at gå til, og de har et pænt stort netværk i Holland. Det andet store selskab er dem, der hedder The New Motion, som også har lader i Belgien. Og der har jeg faktisk lykkes mig at få 2 kort fra dem, men et fra Tyskland og et fra Holland. Men begge er umuligt at aktivere med, når man ikke har en tysk eller en hollandsk bankkonto. Men det er så heldigt, at det her plugsurfing keyhanger, den skulle roame med The New Motion, så forhåbentlig fungerer det, men det finder jeg så ud af om nogle uger. Ja. Ja, så næste billede, tror jeg. Det er jo altså fantastisk. Ja, så her er de kort, jeg har skaffet. I kender nok Clever-kortet over til venstre, og Eons røde brik der. Og så den lille brik der med den gule brik med det hvide lyn, det er plugsurfing keyhangeren. Så er der et tysk Charts Now-kort, og så er der et EVE-kort, det er en lokal tysk udbyder i Nordvest-Tyskland, som sender de der kort gratis, så kan man lade gratis på alle deres lader. Det er sådan mest til nødstilfælde. Og så er der de 2 The New Motion kort der, som jeg nok bare har med. I værste fald kan jeg åbne en tysk konto, så jeg kan lade dernede, men lad os se. Altså, en af de ting, jeg godt kan lide i den her historie, Mads, det er jo det her EVE, ikke? Man skal bruge et kort for at lade gratis. For at aktivere det. I verden ligger den logik, ikke? Ja, det virker meget mærkeligt, så det gør det godt nok. Ja, der har man altså siddet på nogle store bestyrelsesmøder og tænkt meget længe over, hvordan man gør det her. Altså, enten skal man betale, eller også skal det være ligesom fri adgang, ikke? Men det er altså ikke det eneste sted, det her er set. Det er også set mange andre steder. Ja, det er et meget underligt system jo. Så, men man skal kigge sig godt for og sikre sig, at man har nok muligheder. Det er jo nok det vigtigste, ikke? Og så må man ellers bare have god tid. Altså, vi planlægger at tage den med ro, og så må vi se, så bliver det en oplevelse, tænker jeg. Lige præcis. Jamen, det er der ingen tvivl om. Det må man bare gøre. Helt sikkert. Så det tror jeg var, hvad jeg havde for nu. I kan sikkert høre min grædehistorie, når vi kommer hjem. Jamen altså, vi kan jo gøre det, Mads. Vi kan jo holde en tilsvarende ind i august-september. Og ja, lidt op på det, med nogle fantastiske. Det gerne ud. Ja, det er i orden. Men tusind tak for indlægget. Du er væsentligt mere vidende, end jeg i virkeligheden var dernede i syd for Danmark. Nu får vi se, om det er nok. Nu må vi se, om det er nok. Det er jo sådan, at Clever har fået penge fra et stort EU-projekt, der hedder TNT, til at lave præcis den korridor, du savner her, Mads, fra Rødby og ned gennem Hamburg til Holland.
sidst jeg spurgte til Clever, hvornår det blev virkelighed, de blev ført ud i livet, og der var det noget vævende svar. Så Ja. du når desværre ikke her inden din sommerferie. Nej, og vi bliver desværre også nødt til at køre over Jylland for at komme til Hamburg. Altså, det går ikke over Rødby. Nej, men og der er det netop oppe i Kiel, du skal være opmærksom på. Det er også en folkevognsforhandler der. Ja, netop. Og han heller ikke har så tit åben. Ja. Lad os se, om der lige er på et... det var der ikke. Okay. Se, nu bliver det så en lille smule langhåret, fordi vi skal lige have fat i gennemgå den der hjemmeside der hedder, med det lidt pudsige navn, Lemnet. Den tager jeg lige nu, fordi den volder folk problemer. Den måde jeg bruger den på er, at jeg starter med simpelthen at lave en søgning her. Det synes jeg er den nemmeste måde at gøre det på. For eksempel søger på Hamburg. Det er vist noget med, at jeres skærm er en lille smule nogle sekunder bagud i forhold til min. Jeg håber, det giver mening alligevel. Men du er stadigvæk på, Mads, du kan lige komme med et kommentar, hvis der er noget, der ikke ser ud som om det virker, ikke? Men hvis laver man en simpel søgning på en by, så kan I se her, der kommer simpelthen alle leverandørerne af ladestanderne frem. Og allerede her begynder man at få lidt koldsved, fordi det kan se, der er masse forskellige. Klikker man på bare en tilfældig her, så kommer alle de der rigtig, rigtig vigtige informationer frem. Det er derfor, jeg godt kan lide den her side. I det her tilfælde står der lidt om, at adressen, hvem der er operatør, der kan man se hjemmeside og e-mailadresse. Og så kommer der, hvad det er, altså det er Vattenfall, der har den her. Og hvad der er for stiktyper, der er 1 type 2, der er 1 Schuko, og så kan man ovenkøbe se statusen, om det virker. Men så kommer der noget af det vigtige, RFID-kort fra Ladenet, altså en af de mange udbydere. Det skulle jo nok være en af de større. Eller man kan bruge et fra de forskellige plugsurfing og Vattenfall og alt det her. Og så det her med, der er åben 24 hours, altså hele tiden, og hvad det koster at lade. Og så står der, hvornår man sidst en eller anden, der har lavet på, og kunne se, hvornår den opererer. Og ofte står der så også, hvordan man finder den, hvis der er et lille hint til, den står omme bag ved et eller andet, eller noget af den stil. Så på den måde kan man se de enkelte stander, og det var det, vi har oplevet, og har hørt mange andre sige, at de her informationer er faktisk rigtig, rigtig godt opdateret. Men nu kan I se her i Hamburg, hvis man skulle herned og kommer i enten en Nissan eller en tysk bil, så er det ikke særlig interessant, alle de her ladestander. Det man godt kunne tænke sig, det er jo at søge. Og det er her, hvor den er en lille smule langhåret. Og det er simpelthen, inden man trykker på filter. Og så kommer der her en hel masse muligheder for at vælge de forskellige udbydere. Men det man ofte ønsker at søge på, det er simpelthen connections, altså hvilke stiktyper man har brug for. Er man på langtur kørsel i sin Nissan, sin japanske bil, så trykker man på CHAdeMO. Og så er det, man skal huske her at trykke Apply Filter. Og når jeres billede bliver opdateret om et lille øjeblik, så kan I se, at det der før var en 30-40 ladestander i Hamburg, det er nu svundet ind til 4 stykker, der har CHAdeMO-lader. Og vi kan trykke på den første tilfældige her og se, at det er ganske rigtigt. Der er en connection, en CHAdeMO, og så her står der også 50 kW, altså det vi så lige før, så er vi nede, så er det en hurtig lader, det vil sige den hurtigste effekt, altså de der 20-30 minutter. Og så står der her, det koster 5 euro og så videre og så videre. Nogle steder står der også, hvad der er butikker i nærheden og det hele, så man kan se, hvad man kan få at spise, hvis det er det, der ligesom tynger. Og det her er øvrigt hos Autohus i Günther, for det skal være løgn. Brugte vi faktisk tilfældigvis. Men den her hjemmeside er rigtig god. Så brug den her over til venstre, muligheden for at søge på de forskellige typer. Og når man først har lavet den søgning, jamen, så kan man zoome ud og få alle de her CHAdeMO-standere i Tyskland og omliggende områder, så man med det samme kan danne sig et overblik, og der kan I se det. Selvom Mads snakkede om de tyske biler før, så kan I stadigvæk se her, at CCS-standard, men alene på CHAdeMO, der er det også en rigelig svært at komme rundt i Tyskland. 13 stykker i Berlin, og ingenting i hele området omkring her nordfor. Så super god side, og til venstre kan I også se, at der er også rigtig godt opdateret i Holland.
og en del af Europa. Så som sagt anbefaler mange, og vi havde super opdateret på alle de der, hvad var det, nogle 30 lader, vi brugte på vores langturskørsel her. Så Mads, har du noget at sige til afslutning her, når du er ude på stadig? Nej, jeg tror ikke lige, jeg har mere at tilføje nu. Det bliver spændende at høre, hvad erfaringer folk, der rejser ud, de gør her i løbet af sommeren. Og lad os dele dem til efteråret, så vi ikke gør de samme fejl alle sammen. Ja, det var det. Super godt, og naturligvis held og lykke med det, med turen. Tak også til jer. Og som Bent skriver, som I nok kan se, man forstår efterhånden bedre, at Tesla har valgt en anden løsning. Jøses et eller andet kaos. Det er rigtigt. Der er ingen tvivl om, at det her Tesla er jo simpelthen set lige til at starte med, at det der giver værdi, hvis du skal lave så stor en bil, der skal køre så langt, jamen så skal ladenettet simpelthen være på plads. Så jeg kan simpelthen ikke være mere enig med dig, Bent. Men faktum er jo, at vi heldigvis kan komme rundt i Danmark uden problemer, i hvert fald uden større problemer. Og ja, altså i bilernes eget land i Tyskland, hvis man kan kalde det i Europa, der har de jo faktisk gået sammen her for et par år siden og lavet det, der hedder SLAM-projektet, det vil sige, Folkevogn og BMW og forskellige offentlige instanser og kommuner og regioner har gået sammen og investeret rigtig mange penge i at sætte lader op. Og så tænkte vi alle sammen, yes, nu kommer det til at lykkes. Problemet var bare, at de endte i interne stridigheder om, hvor de her ladere skulle stå. Så man har simpelthen valgt, at de skal stå hos den lokale bank, den lokale bilforhandler, eller andre steder, som for det første er meget irriterende, at man skal køre af motorvejen og hen til en bilforhandler. Og det I jo nok har prøvet, hvis I har prøvet hurtigt lade, det er jo dejligt at have den tid, man bruger på hurtigladning, at der kan man komme på toilettet og købe lidt at spise, og hvis man har unger med, så kan de lige lege på en legeplads. Så opdager man ikke den der hurtigladningstid som et egentlig irritationsmoment i større stil, fordi man lavede noget andet imens. Men skal man køre 5 km om motorvejen og hen til en bilforhandler, der først skal fjerne en bil, der holder i vejen, og han måske er sur og et eller andet, jamen så bliver det bare en enorm tidskrævende proces, og langt fra særlig behagelig. Så der må man sige, at vi er super godt privilegeret i Danmark. Men jeg glæder mig til at høre din forhåbentlig positive historie, Mads, men jeg tror også, der bliver nogle sjove imellem. Så held og lykke med det alle sammen, og tak fordi I deltog. Og hvis I får et par spørgsmål bagefter, hvis I gider at skrive, om det var noget, der gav værdi, om det er noget, foreningen skal arbejde videre med, så vil vi alle sammen blive super glade. Og rigtig god sommer, og håber I får kørt en masse gode kilometer i jeres elbil. Hej.